helt generelt, hvor langt skal vi tilbage, for at du begynder at huske noget fra dit barndomsliv? Jamen det er førn. I førn. Jeg kan huske, at han er født i førn. Og det står så tydeligt for mig. Jeg lå faktisk inde ved sengen af min mor hele dagen og gik på den her ved dreng. Og jeg var så de her 7 år. Jeg kan så huske, efter han blev af år, så var jeg ikke så skønt mere, for så var jeg altid med, at skulle have med. Lige godt, hvor vi var. Og der var så blevet flygtningelejr, ikke ret langt fra, i noget, der hedder Anlæg i Hørby. Og der var sådan et sted, hvor sportsfolkene de skiftede tøj, og der var de flyttet ind. Og der rendte vi børn ned og snakkede med de her tyskere. Og dengang jeg skulle konfirmeres, der havde jeg noget det her, en konfirmationsforsikring. Jeg tror, mor hun betalte 2 kroner om ugen i mange år, sådan at der var til tøj. Der gik mor til Jørgen og lånte penge bedstemor og bedstefar, for jeg kunne få tøj. Fra Stor Rastrup til Jørgen? Ja. Hun havde ikke penge. Men der blev så sådan, at jeg fik en frak og sådan en kjole. Og et bit stykke vej. Ja. Hun er været stærk. Selvom hun galt, så var hun stærk, og hvorfor hun galt, det forstod vi først, når vi blev voksen. Hvor gammel var du der? Jamen, der har nok været det her 18. Far var jeg 12 år eller mig. Ja. Men han blinkede noget til mig, jeg blinkede sgu da igen. Og så dengang vi steg hjem, så kom han om. Om ikke han følger med. Ja, det vidste jeg. Han må godt følge med, men de andre, de skulle også med. Så han gik. Det grinte hver mange gange. Han gik ene mand mellem de her 3 tøser. Men det var ikke godt længe, så var vi sammen hele tiden.